You're best in Denmark too, Daddy. Praktisk til alle pinballspil. Hvad sagde du? Hvad lille Chris? Så du er måske ude på skræmmer i... I tapper noget. Nå, så det tror du. Men du, her er pappas skuldring. Du kan få lov til at se den helt tæt på, Chris. Ja, sorte pære. Det kan jeg sige. For her er pappas skuldring. Du kan få lov til at se den helt tæt på.